Jamen altså, målgruppen er fagpersonale, som arbejder med børn og familier til dagligt på alle mulige måder. Og som er nysgerrig på selv at udvikle sig og lyst til at gå ud og bruge den viden i de familier, man kommer ud og møder, hvor tingene driller. Det vigtigste, kursisterne lærer på den her familieterapeutuddannelse, er at have en nuanceret og bred tilgang til familier og familiers udfordringer. Ja, og lige præcis vide, hvor forskelligt det kan se ud, og hvor forskellige forklaringer, der kan ligge bag, at nogle familier de har det svært. Undervisningen på de 11 moduler foregår på den måde, at det er en vekselvirkning mellem oplæg fra mig og oplæg fra dig. Og så er der en øvelser af forskellige art, gruppeøvelser, store grupper, små grupper. Og imellem de 11 moduler, der er der hjemmearbejde, og der er læsegrupper, hvor alle går i dybden med det, vi har gennemgået på undervisningen, sådan så de hele tiden relaterer det til deres egen viden og den udvikling, de deltagerne gennemgår. Jamen, kombinationen af vores faglighed bidrager på den måde, at det er med til at give et helhedsbillede og en mere holistisk syn og forståelse i forhold til de problematikker, som familier kan stå i. Og det er jo især, synes jeg, interessant, at det er så logisk, da vi startede med det her, og hvor logisk det er for deltagerne på kurserne, på efteruddannelsen her, at forstå, at sansebearbejdning og relationer og tilknytning og vores nervesystemer, at det på logisk vis hænger sammen. Og man kan se det for sig, både når man sidder her og ude i praksis. Ja, præcis. Jamen, kursusstedets rammer for kursisterne betyder faktisk enormt meget, og det er de også rigtig gode til at italesætte. Både i forhold til at have rart at være, i forhold til den omsorg, der ligger i det, de får at spise, og den måde, det hele er skruet sammen på. Og det betyder også, at fordi det er sådan en kombination, synes jeg, og hører jeg også rigtig mange sige, en kombination af et udemiljø, hvor de kommer og er gæster, samtidig med, at det smager lidt af hjemlighed. Så vi bidrager alle sammen med at få tingene til at glide og flyde, samtidig med, at de føler sig topforkælede. Ja. Altså, det unikke ved den her uddannelse, ud over den fagkombination, som vi har, er helt klart dig og mig. Forstået på den måde, at der er rigtig mange af vores kursister, der italesætter, hvor dejligt de synes, det er at mærke, hvor glade vi to er for hinanden, og hvor godt vi to har det sammen. Og jeg synes netop, det er den der kombination, som jeg også holder rigtig meget af ude i praksis, at vi er fagfokuseret, samtidig med, at der skal være en stemning, der er præget af lidt uformel, lidt drillerier, lidt blødhed, og samtidig med, at vi er knivskarpe, og vi er struktureret og forudsigelige, og vi overholder alt, hvad der står i rammerne, men at stemningen aldrig er ligegyldig. Det synes jeg er helt vildt interessant og dejligt, og det bliver fremhævet så ofte.